Hvad så, guys? Hvad så? Hjerteligt mange gange velkommen til en spændende ny video herinde på Drengehjemsknækken. I lige kan se, jeg går hen, hvor jeg bor, for jeg skal i skole. Klokken er præcis 07:39, og min bus den kommer 07:43. Så jeg skal lave en motherfucking crazy ny Drengehjemsvideo her i dag. Og ja, det skal jeg simpelthen. Og jeg undskylder af hele mit hjerte, og jeg har ikke oplevet så mange videoer. Det er noget fucking lort. At der er gået så langt. Jeg tror det er 3 måneder siden sidste optog en. Men nu, jeg er fresh, jeg har lysten, og vi er ude af, og vi er klar til en fucking fed video. Come on. For mig, jeg kommer til at kunne optage. Vi er klar, og musepigerne, hvis der er nogen musepiger, måske vi skal en tur på gym i pausen og kigge på musepiger. Det finder vi ud af. Jeg håber i hvert fald, I kommer til at nyde den her video. Husk, hvis du ikke har subscribe endnu, så skynd dig allerede ind og subscribe. Hvis du ikke kan få nok af Maximusen her i Drengehjemsknækken, så skynd dig at tjekke mine andre videoer. Det var det langt siden jeg optaget. Jeg undskylder meget for det, men vi er fresh, og vi er klar nu til en helt ny video. Så guys, så er vi kommet hen til, skal vi ikke ind her? Jo, skal. Og vi går med Mike, drenge. Ja, og vi skal ind og lave tømmermej, men det begynder at øse ned, man. Det begynder at øse ned. Jeg har ikke fået arbejdstøj på i dag, fordi jeg tænkte, det ville være sunshine, du ved, solskin. Ja, det er noget fucking pis. Og det er kantinen. Jeg plejer altid at spise den mums, mand. Men nu har jeg brugt alle mine penge, så... Morgen, boys! Du skal da ikke snakke til mig, uden at fortælle mig, hvem du er. De er pækkud. Nu skal vi ind i et team og hygge, så må jeg ligesom mig kan få optaget, ikke? Ja, de lækre gymnasiepiger der. Herinde, det går løs. Og det her, det er det, vi har lavet. Ja, det skal jeg. Ja. Jeg har pause. Vi har pause fra, hvad det hedder, 9:30 til 9:45. Og så igen 11:30 til kl. 12. Det øser ned, så vi skal ikke... Vi skal ind i tørvejr, så jeg sender mig herind. Og så vi plejer altid at holde pause her. Og så snakker om damer og sådan noget. Hvis der er nogle søde damer, vi kan se eller sådan noget. Så hvis der er nogle søde musepiger, så boys'en ikke også? Vi deler ikke. Det er rigtigt, boys. Hvad er der mit pik, Max? Ja! Elske! Guys, så er der first pause. Rune! Smukke! Vi skal ned over... Skal I sige hej til... Hvem er den bedste YouTuber? Nej. Jeg kan ikke stå inden for det der. Hvor er det klamt, hvor er det ulækkert. Fy for satan, få det væk. Nej, det er, du skal sige Drengehjemsknækken.dk. Nå, vi skal ned og spise frokost nu. Og jeg skal over Lidl. Og have det lidt godt. Så ud til Martin. Hvor er du varm, mand? han er en flot ung fyr, ham her. Hvad er det? Er det til YouTube? Ja. Mark siger, han er manden. Hvor han er er så lækker. Han er så hvor er du sød, Husk at subscribe, Ja, ja. Og Basserman her. Og så bro. Nå. Mark, har du vi skal med i videoen. Nyby! Vi skal over til Lidl nu, og jeg skal få det godter. Og så fra i morgen, ikke? Så er der ikke mere. Du er den varmeste. Hvor er du varm, mand? Hvor er det vist dit outfit? Ja, outfit. Okay, så skønt. Så jeg klipper lige, så vi vender kameraet op i 2 sekunder. Nå, guys. Nu er vi på vej hen til Lidl. Jeg skal købe det godter med boysene. Og de der! Ja. ZBC i Slagelse. Det er stedet for de seje, ikke? De derovre, de er de sejeste. De er de sejeste. Og de er fucking seje. Og... Salam alaikum, elsker. Alaikum salam, hop ind, du skal køre. Jeg vender de kameraer om, så I kan se bedre, ikke? Martin, de er friske eller Så vi skal have nogle... Hvad skal jeg tage? Kylling, pepperoni eller med
købt det, og vi skulle. Sejte, Tobi! Vi går igennem Gym, vi går fucking Ja, vi går igennem dernede. Vi går igennem dernede. Vi skal ned til musepigerne. Så er vi ved Gym. Jeg har ikke nogen idé om, hvor fucking mange lækre damer der er igen. Det er jo banger med lækre damer. YouTube-video. Jeg skal holde den her. Jeg kan jo ikke bare gå hen og op til folk, der laver skolearbejde. Ja. Hvad er det her? Jo. Hvad er det her for noget? Vi må videre. Hyg dækken, ven. Kom. Hvad? Den er mig. Så nu er jeg inde og lave noget. Jeg plejer ikke rigtig at lave noget, så vi er i gang med at lave noget her. Og så mit arbejde det her. Så det er fordi, jeg plejer ikke rigtig at lave noget, så... Jeg skal bare holde det sådan der. Kan vi ikke få noget dejligt på? Kan vi ikke få noget dejligt på? Nå guys, Ja. det er Mikkel, min rigtig gode ven. Ja. Og vi skal lige slutte videoen af. Det har været en rigtig god dag, og jeg er snart fri. Så vi vil bare lige sige tusind mange gange tak, fordi jeg set med på videoen. Husk at like og subscribe. Og så klokken til. Ja, og kommentere. Ja. Og så skal jeg nok begynde at uploade noget mere, ikke? Så sig til jeres venner, I skal gå ind og se den og sådan noget, ikke? For den er crazy, den video. Nu får jeg lige den redigeret og sådan noget, ikke? I må have det, som I ser ud. Skide godt.